Hej og velkommen tilbage til den her første film omkring præsentation. Her vil jeg gennemgå lidt nogle små tips og tricks til at præsentere. Først og fremmest, når du skal præsentere, du skal selvfølgelig præsentere dit produkt. Du skal præsentere den i forhold til de USP'er, at kunden havde. Det vil sige, hvis I ikke er interesseret i at vide, lad os tage bilen igen, mange hestekræfter bilen har, så lad være at fortælle det. Der er ikke nogen grund til at give dem mere information end højst nødvendigt. Jamen, skal kunden ikke vide alt? Nej, men det er ikke nødvendigt. Hvis kunden ikke ønsker at vide det, så skal du ikke fortælle det. Det er kunden, der er i fokus, og ikke dig. Du skal brillere med alt, hvad du ved om produktet. Det er ikke interessant. Kunden vil bare gerne vide det, de gerne vil vide, og det er nok. Ellers så kan du skabe forvirring, og kunden skal tænke over det, og lige pludselig så skal mormor, og så er hun mormor bilekspert, og så ved hun lige pludselig alt om en firehjulstrækker, og så går det galt. Så sørg nu bare for kun at få præsenteret det, at kunden gerne vil vide. Det er så vigtigt. Når vi har gjort det, så plejer jeg at sige, at man skal have til minimum 3 omgange. Hvad menes jeg med det? Jo, du skal spare på krudtet. Første gang du præsenterer produktet, gør du det sådan lidt flat. Det skal selvfølgelig være fangende, det skal være noget, kunden kan have interesse i, men du giver slet ikke alle fordelene. Næste gang, det du gør, det er, så giver du lidt flere fordele, og så har du sænket prisen en lille smule. Hvis kunden så stadigvæk siger, nej, det er Brian over fra Vestkysten, der er godt super, og han skal have en ordentlig handel, og det er jo også fair, det skal man jo gå efter, så skyder du alle de tunge skyts frem. Du har gemt en kæmpe forhold til sidst, hvor du siger, nej, det har jeg fuldstændig glemt, du har mulighed for at gøre det her, jeg fjerner min provision, så kan du komme med. Man skal have til 3 runder, så første gang, der er produktet ikke så godt, anden gang, meget bedre, sænker ned i pris, tredje gang, et ordentligt hug med en rigtig god fordel, der er virkelig vigtig for kunden. Fordi tit igen, så siger de bare nej, fordi de ikke vil sælges. Og de vil have lov til at føle, at de har lavet en god handel, og det skal de også have lov til. Så første gang, der siger de nok nej lige meget hvad, men anden gang siger de ofte ja, tredje gang, så vi kører den lige 3 gange. Selvfølgelig hvis de siger ja første gang, så kører man selvfølgelig videre på lukket, det er klart. Så er der selvfølgelig også, at når vi præsenterer, så skal du få delaccepter med. Du skal ikke gøre som en anden telefonsælger, der siger, du kan godt lide hvid, ikke? Ja, du kan godt lide bukser, ikke? Ja, ikke sådan. Men når du laver en sætning, afslutter du med et stort ord, så kunden kan huske det, lyder det ikke fantastisk, og så siger du ikke i går eller noget, men du venter bare på, at kunden kommer med på en accept. Du skal have kunden med, fordi vi husker kun det første og det sidste af en sætning. Ligesom du kan huske din første arbejdsdag og din sidste arbejdsdag, eller din første kæreste og din sidste kæreste. Så sætningen skal være god til at starte med, så forklarer vi i midten, og så kommer der et stort ord, og så siger kunden ja, eller bekræfter, at de har forstået, hvad det er, du mener. Og så først der rykker du videre til næste sætning, hvor du forklarer videre om produktet. Så bryd din sætning op så meget som overhovedet muligt. Snak tydeligt, snak og brug de ord, kunden har brugt. Det næste ting, det er, at hvis du har skabt et problem, og det håber jeg, du har, ellers skal du se, hvad man gør det i en af mine tidligere film, så refererer du til problemet. Du sagde jo tidligere, at du har haft problemer med ikke at spare op de rigtige steder, så derfor har jeg valgt den her løsning til dig. Du sagde tidligere, at du ikke rigtig kunne passe skjorter fra det her mærke, så derfor har jeg altså valgt skjorter fra det her mærke, der passer bedre dine former. Så du fortæller kunden, jeg har lagt mærke til, hvad det er, du har fortalt mig, og jeg har da også tænkt mig at hjælpe dig så godt, som jeg kan. Derfor præsenterer vi sådan her. Så hele tiden konstant referere til noget, kunden har sagt, eller til et problem, der er kunden har fundet ud af, at de har. Og det er rigtig godt at gøre i anden og tredje omgang, når det er, at man kører rundt. Så husk, hold på krudtet, hedder det. Første omgang, du præsenterer, ikke specielt godt, bare nogle delaccepter for kunden til at synes, det er lidt spændende. Sig de ja, herligt, rart, så er vi videre til næste kunde hurtigere. Men det er tit først i anden og tredje omgang, at kunden synes, det er virkelig spændende. Så keyen i præsentationen, den første key, det er spar på krudtet og referere til noget, kunden tidligere har sagt, eller til et problem, der kunden har fundet ud af, at jeg har. Følg med i næste film, hvor jeg forklarer om forskellen mellem fakta og udbytte, og hvad det i virkeligheden er, vi køber, når vi køber noget.